Der er i mange år nogen, der har kritiseret medierne for ikke at have litteraturprogrammer, have fokus på litteratur. Og så er der sket det i de sidste år, at der er rigtig mange litteraturudsendelser, der er rigtig mange podcastserier, hvor man har fokus på litteratur i mange forskellige former. Og et af dem, som har vagt stor omtale, det er en mand, der elsker bøger. Og som faktisk også er god til at se de der trends. Og han hedder Flemming Møldrup. Og han elsker bøger. Det har han også lavet et program om. Velkommen til, Flemming. Det vil du fortælle om. Ja, det vil jeg gerne. Tak skal du have, Emsen. Jeg har altid drømt om at efterfølge Mette Bock. Altså, jeg gad faktisk godt også at efterfølge hende inde på Christiansborg. Ikke bare heroppe på scenen. Fordi der er jo en ting, jeg vil gerne vil lave om. Skal de se her. Vivle. Det skulle jeg have gjort inden det her. Det ville en professionel foredragsholder have gjort. Jeg synes, den er lidt høj, for jeg synes, man kan høre, at jeg trækker vejret. Kan I også høre, at jeg trækker vejret? Fedt. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at komme i dag. Og normalt så holder jeg sådan nogle foredrag om sådan noget her. Så har jeg en masse slides med en masse tal. Men jeg ved, at det er op til frokost. Der er allerede nogen, der er måske kørt til Lemvig. Så jeg besluttede mig for at droppe alle tallene, og så egentlig bare tale. Og så prøve at tale jer så godt ned, som jeg overhovedet kan. Så når I kommer ind til frokost, så har I noget at tale om. Hvordan gik det med Mette Bock, synes I? Det gik godt. Det, der undrede mig mest, det var, at man stadigvæk kan gå på biblioteket og låne disketter. Det er måske lang tid siden Mette Bock har været på bibliotek, jeg ved det ikke. Anyway, nu skal jeg nok holde op. Men det er fordi, jeg arbejder på DR jo. Det er derfor, jeg har den. Så jeg har et horn i siden på hende. Jeg er glad, så glad for at få lov til at komme i dag, fordi at der er mange ting, der interesserer mig i det her. Et, litteratur interesserer mig sindssygt meget, det er den ene ting. Og den anden ting er de her tendenser, som ligger omkring litteraturen lige nu, som gør, at vi interesserer os ret meget for den, og den fylder egentlig ret meget rundt omkring. Det interesserer mig også ret meget for. Så derfor var det blev jeg rigtig glad, da jeg fik det her opkald, og blev spurgt, om jeg havde lyst til at komme herover. Og det havde jeg selvfølgelig. Jeg er selv en ret ivrig læser, og jeg kan ret godt lide at tale om bøger. Jeg vil hellere sige bøger end litteratur. Er det okay med jer? Jeg kan godt lide at tale om bøger med folk, og jeg har jo også det her bogprogram i fjernsynet. Så derfor er det i det hele taget bare et emne, der interesserer mig sindssygt meget. Ja. Jeg er selv formet af en dansk lærer og et bibliotek. Jeg gik i folkeskolen. Jeg kommer fra en meget ressourcesvag familie, og da jeg ligesom nåede de store klasser, der var jeg på en måde færdig med skolen. Og så havde jeg en meget stedig dansk lærer, som hed Kirsten Borberg, som egentlig ikke ville slippe mig. Det ville skolen gerne. Jeg havde mange samtaler med Gunnar, som var skoleinspektøren, og han syntes, jeg skulle gå ud af skolen og finde mig en læreplads. Fordi det ville være bedst for ham. og bedst for mig. Men Kirsten syntes ikke, jeg skulle gå ud af skolen. Og det var jeg egentlig ret glad for i dag. Og hun blev ved med ligesom at komme til mig og prøve at præsentere mig for nye ting hele tiden, som jeg måske kunne interessere mig for en dag. Så kom hun med en Michael Strunge-digtsamling. Og da jeg så fik den med hjem og fik læst den, så var det som om, at pludselig så fandt jeg en stemme, og pludselig var der en verden, der åbnede sig, og jeg blev simpelthen så grebet af det, at jeg lige pludselig begyndte at interessere mig for at gå i skole igen. Og jeg ved ikke, om det er nok ikke en særlig høj karakter for sådan nogen som jer, men jeg ender faktisk med at gå fra, i starten af 8. klasse, gå fra at skulle gå ud og finde mig en læreplads, til at gå ud af 9. med et 9-tal i dansk. Hvilket er ret vildt, når man tænker på, hvor skoletræt jeg egentlig var, og hvor sjældent jeg egentlig var i skolen. Men Kirsten åbnede ligesom verden for mig på en anden måde, igennem poesi.
Og eftersom at vi var en ressourcesvag familie, så var der ikke ret mange bøger hjemme hos mig, som jeg kunne grave i, eller der var heller ikke ret meget musik, som jeg kunne dykke ned i og blive klogere på. Så jeg måtte cykle ned på Risgård Bibliotek. Og der brugte jeg sindssygt mange eftermiddage nede. Både på at læse, men også på at høre musik. Og så har jeg også en lille tilståelse. Og det er det helt rigtige forum, tror jeg. Der var nemlig sådan, i for enden af Risgård Bibliotek, jeg ved ikke, om nogen af jer kender det, der var der sådan det gamle bibliotek, der var der sådan et vindue. Og ved det vindue, der stod pladesamlingen. Og jeg var ret stor Bowie-fan. Og jeg havde ikke rigtig nogen penge til at købe hans Bowie-plader for. Så jeg kørte nogle gange ned til på biblioteket, og så bladrede jeg lidt i pladesamlingen, og så var der en Bowie-plade, og så stod vinduet nogle gange lidt åbent. Og så kunne man... Jeg skal nok mobile pay, når jeg går. Det lover jeg. Så kunne man lige liste pladen uden for vinduet, og så sænke den ned, og så når man gik ud hjem, så kunne man tage den med hjem. Jeg var punker, og jeg var 16 år, så det var på en måde, var det også et autoritetsopgør. Men jeg er sindssygt formet af biblioteket. Jeg holder sindssygt meget af biblioteket, og jeg prøver for min datter, jeg har en datter på 11 år, jeg prøver for hende med ned på Østerbro Bibliotek så tit som muligt. Så derfor, det var bare tak, fordi jeg måtte komme. Jeg er altså ikke færdig. Det, der er spændende ved den tid, vi er i dag, det er, eller den tid, vi lever i lige nu, eller den tidsånd, som omgiver os, det er, at litteraturen fylder sindssygt meget på alle mulige måder. Jeg tror også, I kan kende det fra jer selv. Jeg hørte lige forleden dag i radioen, at der bliver simpelthen udlånt massive mængder af lydbøger, for eksempel. Ikke? Helt vildt, faktisk. Og man kan bare se på Mofibo, hvordan det går derinde også, eller på Storytel, hvordan det går der. Vi elsker det. Ikke? Og nu, vi elsker det så meget, at Danmarks Radio fandme har lavet et bogprogram også. Langt om længe, kan man sige. Så der er bare et eller andet med den tid, vi er i lige nu, hvor litteraturen fylder meget. Og det gør den, fordi at... nu skal jeg prøve at se. Ja. Nu kan I se, når mine slides kommer op på sådan nogle store skærme der, så bliver de lidt pixeleret. Det håber jeg, I kan leve med. Det gør I. Hvordan skal jeg sige det? Vi er blevet fællesskabsfreaks. Og i det, der ligger der en hel masse ting nedenunder den overskrift, som er interessante for bøgerne og for litteraturen. Nu prøver jeg at spole tiden tilbage. Vi er før 2008, før finanskrisen. Det hele det bimler og bamler, og vi har alle sammen en bil nummer 2 i carporten. Og hvis ikke vi har bygget vores køkken om, så planlægger vi i hvert fald at gøre det. Og individet fylder afsindig meget, og fællesskabet fylder næsten ingenting. Dansk Sprognævn, de overvejer, tror jeg seriøst, at tage ordet solidaritet ud af ordbogen, fordi der er ikke nogen, der har brugt det, jeg ved ikke hvor mange år, i 2008. Så kommer finanskrisen, og så kørte vi direkte ind i muren, både sådan økonomisk, men egentlig også sådan værdimæssigt i forhold til den måde, vi har gået og betragtet livet på. Og da vi vågner bagefter, så har vi ændret syn på vores tilværelse, og vi har ændret syn på økonomien for eksempel, og på det der med, hvor meget plads der er i verden til hinanden. Fordi at vi pludselig er gået op for os, hvor sårbare vi egentlig er, når vi baserer det hele på ren og skær finans. Giver det nogen mening? Så efter 2008, der begynder vi ligesom at søge hinanden. Vi begynder simpelthen at bygge fællesskaber op. Det tager lang tid, der går lang tid. Og pludselig så har vi... pludselig så kommer vi ind på en restaurant, hvor vi er vant til at sidde og spise ved et bord for os selv. Så sidder vi ved et langbord lige pludselig. Det er bare sådan nogle bittesmå ting, som dukker op, som gør det her med, at vi bevæger os i en ny retning. Vi begynder at snakke om fra mig til os. Vi er ikke længere så interesseret i at købe kvantitet, som vi er i kvalitet. Og lige så langsomt, så rykker det hele sig.
Og i dag så står vi i 2019, jeg skulle til at sige 18. I 2019 så står vi faktisk midt i et samfund, som hvor vi virkelig slås for at bevare fællesskaberne. Der er nogen, der virkelig kæmper for at bevare de her fællesskaber og sørge for, at de vokser og bliver ved med at vokse. Jeg synes, et af de gode eksempler er venligboerne. Det er et godt eksempel på, hvordan den her tendens har foldet sig ud. Jeg vil våge påstå, at venligboerne havde ikke haft en chance før 2008. Og pludselig, overnight, så kan de samle 125.000 mennesker på Facebook, som alle sammen synes, at vi har råd til at give nogen en hjælpende hånd. Og det er ret vildt, det er ret interessant. Så der sker et kæmpe skred efter 2008. Man kan også se det på den måde, vi sådan begynder at bevæge os ud i naturen på. Jeg plejer at have sådan et eksempel med, som jeg også har skrottet i dagens anledning. I 2015-16 tror jeg det var, der sad jeg og så TV-avisen. Og så var der et indslag med formanden for Dansk Vandrelag. Og Anja Bo ved, hvor langt og svært det er for 3 minutter på TV-avisen. Det er næsten umuligt. Men hun fik et 3 minutters indslag i TV-avisen, hvor hun fortalte om, at hun havde fået 2.000 nye medlemmer på et år, og hun havde næsten ikke fået nogen nye medlemmer siden 2007. Så hun var rundt på gulvet. Hun var helt chokeret, og den nyhed, den nåede faktisk TV-avisen. Og der er ikke nogen grund til at melde sig ind i et vandrelag for at gå ud og gå en tur. Det gør man jo, fordi man vil inspireres. Det gør man, fordi man vil møde ligesindede, og man vil gå tur sammen med nogen, og man vil deltage i nogle samtaler med nogle mennesker, man ikke normalt kender. Det er ligesom med vinterbadningen. Hvor mange af jer vinterbader? Ja. Jeg har en ekskone, der har stået i, nu skal I holde fast, som har stået på venteliste i 4 år, for at komme ind i en vinterbadeklub, for at få lov til at hoppe i koldt vand og sætte sig i en sauna. Det synes jeg er ret vildt, at hun har ventet 4 år på det. Sidste år var der omkring 26.000 officielt registrerede vinterbader i Danmark, og man mener, der er et tilsvarende antal ikke registrerede vinterbader i Danmark. Og hvorfor går man ud af vinterbader? Det gør man selvfølgelig for at få det her kick og den her sundhedsting, den her bølge, som man også gerne vil ride med på, og fordi det er pisse dejligt. Men når jeg spørger mine vinterbadervenner, hvorfor de også gør det, så er det også fordi, de møder nogle mennesker i den her sauna, som de ikke kender i forvejen, som de kan sidde og have nogle samtaler med. Splitterragende nøgne. Blottet for parader på en eller anden måde. Det kan de rigtig godt lide alle sammen. Jeg har faktisk en ven, der gæstevinterbadede på Bellevue i Aarhus, og sad i sauna med René Toft Simonsen. Det var en oplevelse. Så han blev bare endnu mere vinterbader af det. En anden ting, som også er med til at rykke ved det her, det er det her, der i lange perioder så kørte der de her fællesspisningsevents på Facebook. Det her med, at man, hvis man inviterede 5 mennesker, som man kendte, og så 2, man ikke kendte, så kunne man komme med i sådan en gruppe, hvor man holdt sådan nogle middag, hvor man kunne lære nye mennesker at kende. De foldede sig sindssygt meget ud her i 2015-2016, måske i virkeligheden også i 2014. Og der blev holdt fællesmiddag på villaveje rundt omkring, og der blev holdt fællesmiddag i gader i København med langbord. Og det er bare hele tiden, vi har hele tiden været, lige siden 2000, har vi hele tiden været på en bevægelse på vej mod hinanden. Og det er ret interessant, synes jeg faktisk. En anden lille, et sidste eksempel på det her, på at tiden er med litteraturen, det her samkørsler. Altså go more, ikke? De kører der ud af, de folder det her ud i hele Europa lige nu, det her med at tilbyde hinanden et lift. Alle, der ved, som kører på motorvejen, de ved, at 99,9 af alle biler, der kører på motorvejen, der sidder bare 1 menneske i. Ikke? Men i dag så har vi den her deletjeneste, som tilbyder samkørsel i alle landsdele, og det er kæmpe succesfuldt. Så igen det her med at sætte sig ind i en bil med nogle mennesker, man ikke kender, og være parat til, selvom man godt kan vælge samtale fra, det synes jeg alligevel er underligt, men være parat til at sidde i en bil i 3 timer med et fremmed menneske og skulle snakke om løst og fast. Vi gør det. Vi havde ikke gjort det før 2008. Så paraderne er nede, og vores værdisæt har rykket sig
i en meget, meget mere interessant retning. Og det er derfor, at litteraturen har så meget medvind lige nu. Punktum. Fordi konsekvensen af den her bevægelse imod det fælles og imod flere samtaler med mennesker, vi ikke kender, det er, at vi har også lyst til at blive klogere. Vi har lyst til at fordybe os, og vi har lyst til at lære mere. Fordi det er blandt andet noget af det, som der kommer ud af at sidde i en samtale med et menneske, man måske ikke nødvendigvis kender, det er, at man får åbnet ens verdensbillede. Det, ens perspektiv bliver en lille smule større. Og som jeg sagde lige før, så hørte jeg selv i radioavisen det her i sidste uge med lydbøgerne. Ikke? Det vælter ud med lydbøger på bibliotekerne. Vi låner sindssygt meget. Vi lytter sindssygt meget til taleradio. Mm. Nu kan man bare se på Radio 24/7, hvor stor et tab det er for dansk radio, hvis de lukker. Det kan man jo virkelig fornemme. Jeg havde sådan lidt, forleden dag var jeg lige ved at skrive på Facebook, jeg ville ønske, at folk havde haft det sådan med Danmarks Radio, da de skar 20%, fordi det er jo ret vildt, og det er ret interessant. Og vi lytter skørt meget til podcasts. Hvis man bare prøver at bare lige gå med den her leg, så kan man sige, at en podcast, det er også en form for litteratur. Det er også en bog, eller en lydbog på en eller anden måde. Og vi lytter sindssygt meget til podcast. Faktisk, i sidste år, så lyttede 18% af alle danskere på podcast en gang om ugen. Det er ret vildt. Men jeg har et tal. Jeg har faktisk et tal med, tror jeg. Ja, og det her, det er et interessant tal. Og 31% af unge mellem 15 og 31, de lytter til podcasts, ikke? Og hvis man betragter podcasten som en bog, så er der ret mange, der læser. Nu ved jeg godt, at jeg udfordrer lidt ved at gå ned ad den vej. Ikke? Prøv så at se her. Det tal var på 25% i 2017. Så der er altså en stigning af unge mennesker, som søger mere viden, hvis man betragter podcasten som podcasten som en bog, i stedet for et digitalt lydmedie, eller hvad fanden man skal kalde det. Så der er altså en stigning af unge, der er sådan et sted, hvor unge mennesker søger hen for at få noget mere fordybelse, og få noget mere indsigt, og blive klogere på nogle ting. Så min konklusion er, at vi elsker fortællinger. Vi elsker det her med at få verden åbnet for os, og vi elsker det her med at blive klogere, og vi elsker det her med at indsamle noget viden, som vi så dels kan bruge selv, men måske også kan formidle videre i nogle af de her sindssygt mange samtaler, vi har med fremmede mennesker rundt omkring. Giver det mening, alt det, jeg siger, eller er det bare, der er nogen, der nikker, og så er der nogen, der ikke nikker? Jeg var på bogbranchens branchetræf, tror jeg det hed, for halvandet års tid siden. Og der var den store diskussion, det var om Amazon. Om Amazon ville komme og overtage hele bogsalgsmarkedet. Ikke? Og man havde sådan lidt, man vidste ikke rigtigt, hvad man skulle gøre, men man var alligevel glad for, at man havde nogle store spillere, som Saxo for eksempel, som kunne give lidt modstand. Men ellers vidste man egentlig ikke rigtigt, hvad man skulle gøre. Direktøren, han sagde, han havde, at man også ville have en indsats, man ville øge indsatsen for at få flere unge til at læse. Og derfor havde man skrevet et brev til kulturministeren og bedt om nogle penge til en langvarig kampagneindsats. Og jeg tænkte, det må da gå helt af helvede til for den bogbranche. De er da fuldstændig så defensivt, som de stod deroppe. Han var virkelig ked af det. Men da jeg så ligesom kiggede ned i tallene, så klarede de sig egentlig, okay, det er klart, der er nogen, der har det dårligere end andre, men der er faktisk ret mange, der klarer sig ret godt. Bogbranchen klarer sig egentlig okay, og det var ret overraskende, fordi at fortællingen om sig selv, det var, eller om dem selv, det var, at det gik af helvede til. Dengang for halvandet år siden, da jeg var derovre, ikke? Det går også okay for bibliotekerne. Tak.
Jeg har 6 flasker rødvin med, som jeg lovede. Nej, det går egentlig okay. Det kunne jeg jo høre i radioen. Det er måske bare ikke den fysiske bog, som I låner så meget ud af lige pt. Nu ved jeg ikke, om det var jer, der fik plantet det der indslag i radioavisen i sidste uge. Men der var de der i hvert fald meget tilfredse med bibliotekerne i det indslag. Det gik egentlig ret godt. Problemet er bare, at vi lytter mere, end vi læser. Ikke? Og det er lidt det, der er med den her diskussion, og det er lidt det, der er med den her tid. Det er, at hver gang jeg står op om morgenen, så er min verden blevet redigitaliseret. Ikke? Så er der kommet noget nyt, jeg skal forholde mig til. Der er noget nyt, jeg hele tiden skal sætte mig ind i. Der er en ny platform, jeg skal være på, eller en ny platform, der kan tilbyde mig noget, som gør det nemmere for mig. For eksempel at køre i bil og høre en god bog. Jeg er i gang med at høre Morten Albæks nye bog, mens jeg kører i bil. Det er da skidesmart. Ikke? Og det er da klart, at hver gang der kommer sådan en ting, så får jeg da sværere ved at gå ned på biblioteket eller hjem i min bogreol. Og nu er det så ikke lige mig, men og så skulle købe en bog og sætte dem til at læse. Plus, mange af os har jo unger, og alle os, der bor inde i byerne, vi ved, at det der med at bo i en by, det er op ad bakke. Altså, det er det bare. Det er et hamsterhjul uden lige. Nu flyttede jeg selv til provinsen. Så det er løgn, når jeg siger det med at bo i en by. Jeg flyttede selv til provinsen sidste år. Og derude, der går folk rundt, sådan, som om at de er, du ved, helt afslappet, helt stenet. Kommer jeg ind til København, så ser folk helt vilde ud i blikket, fordi de skal nå alt muligt skørt, inden de skal nå alt muligt andet skørt. Og i den tid, der skal vi så presse en fortælling, eller vi skal presse en bog, eller vi skal presse et eller andet ind i deres liv. Og det er jo det, der er kunsten, og det er jo det, der er opgaven. Alt det der med at lave nye lovgivninger, alt muligt halløj, det skal jeg blandt andet, men den rigtige opgave, den ligger der i det hul der, at få folk til at tage eller skaffe sig selv en tid i folks liv på en eller anden måde. Det er rigtig spændende. Der er bare ingen tvivl om, at vi elsker det. Vi elsker at læse, vi elsker fortællinger, vi elsker at blive fortalt, og vi elsker at blive klogere. Det kan man se, og sådan har det, den udvikling har varet på lige siden 2008, og den er for opadgående. Ja. Og så er der lidt mænd. Fordi min mor sagde altid, at træerne vokser ikke ind i himlen, når der var noget, jeg gerne ville have. Og det gør de heller ikke her. Der er problemer forude. Faktisk, hvis jeg skal prøve at blive i fortællingsuniverset, så sejler vi direkte mod et kæmpe isbjerg. Ja, kunne I se det? Hvad hedder det? Fordi der kommer nemlig nogle generationer efter os, som er ivrige læsere, som ikke er så ivrige læsere, eller de er i hvert fald ivrige, hvad skal man sige, videnssøgende mennesker, men de gider måske egentlig ikke rigtigt at læse. Og jeg havde en anden slide, men i går så var den her overskrift i Politikken, og så tænkte jeg, den bliver jeg nødt til at have med, og så bliver jeg nødt til at lave det om. For den siger, jeg synes ligesom, den siger ligesom alt. Ja? Det er Annika. Hun har fået en ukulele af hendes forældre, men vil faktisk hellere hjem og se YouTube. Ja, kan I genkende det? Ja. Det store problem, det er, at de ikke rigtig gider bogen, de unge mennesker. Fordi ligesom os voksne inde i storbyen, så har de også bare sindssygt travlt med alt muligt andet. Og noget af det, som nu taler jeg af erfaring, jeg har en 11-årig datter, som godt kan lide at læse, når hun bliver bedt om det, men ikke gider at gøre det på egen hånd. Altså, der er ikke nogen motivation, hun er ikke drevet mod det at læse. Selvom når hun læser, så kan hun egentlig godt se, at det er givende, og det er ret sjovt, og det giver hende nogle nye oplevelser. Men hun søger det ikke selv, fordi hun har travlt med at søge alle mulige andre ting. Og derfor er hun udfordret som læser, og det er, vil jeg våge påstå, det er hele hendes generation. Og det kan man ikke... Nu siger jeg noget til jer, og det bliver sikkert sure på mig. Det kan man ikke enten, du ved, det kan man ikke lovgive sig ud af, eller få bevillinger ind i. Det bliver man nødt til at løse på en anden måde, og det er en lang og sej kamp,
fordi der sidder nogle mennesker over i Silicon Valley, der sidder nogle mennesker alle mulige andre steder end her i det her rum, som prøver at stjæle de her unge menneskers tid. Og jeg tror nogle gange, så tænker jeg, så bliver man nødt til at stille sig ind på den slagmark, hvor slaget skal stå, for ligesom at sige, okay, så må vi finde på noget, der minder lidt om det, de gør. Jeg har ikke nogen løsninger. Jeg står bare heroppe, og jeg får penge for at stå her og bare kaste alt muligt i hovedet på jer, og så kan I tænke over det efterfølgende, når jeg er kørt hjem. Men så er der bare en slagmark, som er blodig, hvis I spørger mig, når det kommer til de her menneskers opmærksomhed. Og så kan det ikke nytte noget, at vi står på den anden side og gerne vil have, at, som de sagde på bogbranchens branchetræf, en bevilling til en langvarig læsekampagne fra kulturministeren. Fordi det er ikke det, der skal til. Ved I, hvordan min datter hun kom i gang med at læse, efter at skolen har haft fat i os, efter at vi har haft fat i hende? Det gjorde hun ved, at der var en YouTuber, som anbefalede en bog. Hun havde siddet og rodet med YouTube, på YouTube hver dag og ser alt muligt skrammel. Der var en YouTuber, der hævde en bog op og talte positivt om den. Og så sagde min datter, nå, men det er et af mine forbilleder. Hende ser jeg op til. Hvis hun læser den bog, så kunne jeg faktisk også godt tænke mig at læse den. Mm. Og nu tror jeg, ved at være hen i noget af det, som jeg egentlig blev bedt om at komme og tale om, nemlig litteraturformidlingen. Jeg er totalt uskolet i alt, hvad jeg gør. Jeg har ingen teoretisk baggrund i noget som helst. Det er virkelig rigtigt. Altså, jeg kommer direkte fra billedjournalistuddannelsen på... Jeg lærte mig selv at fotografere, kom ind på billedjournalistuddannelsen på Danmarks Journalisterskole. Jeg var der i halvandet år, indtil jeg opdagede, at jeg gik på hold med en fyr, som hedder Nikolaj Fuglsi og Erik Refner, som var sådan lidt Jan Graup-agtige. Og jeg kunne godt se, hvor min fremtid bar hen, hvis jeg blev hængende på den skole. Det ville være ham, der kørte rundt i den lyse blå polo over i Midtjylland med en mobiltelefon og en kamera på passagersædet, og så ville redaktøren ringe og sige, der er sket et trafikuheld på Ringvejen. Gider du lige at knipse nogle billeder? Eller borgmesteren har stukket et spade i jorden et eller andet sted. Gider du tage ud og tage nogle billeder? Så kom jeg ind i reklamebranchen, fik en uddannelse som tekstforfatter. Reklamebranchen er ikke verdens mest teoretiske branche, det vil jeg bare sige. Og så havnede jeg i fjernsynet, og så havnede jeg i mit eget bogprogram. Jeg aner intet om bøger, andet end jeg elsker at læse dem. Så jeg er fuldstændig uskolet. Men det, der er med det her, det jeg har fået øje på, fordi jeg ikke har nogen skoling, tror jeg, det er, at den her litteraturformidling, den her samtale om litteratur, som vi går og har med hinanden, den er eddermame for voksne og for viderekommende. Hvis vi skal åbne litteraturen for andre mennesker, som i forvejen ikke synes, den er mega fed, så kan det ikke nytte noget, at vi render rundt på voksenmaner og slår vores børn oven i hovedet og beder dem om at læse, for det er godt for dem. De er skide ligeglade med, hvad der er godt for dem. Hvis du lukkede et barn ind i en hvis du gav dit barn nøglerne til dit hus og penge nok til at gå ud og købe ind til sin egen uge, hvor tror I så, de købte ind henne? Skide ligeglade. Og vi render stadigvæk rundt, og det gør vi også over for hinanden og banker hinanden oven i hovedet med den her samtale, den her litteratursamtale, den her litteraturformidlingssamtale, hvor vi taler litteraturen mere og mere op i en spids. Ikke? Der er nogen, der nikker, heldigvis for det. Og derfor får vi svært ved at få den næste generation med ombord, hvis vi vil have dem til at læse bøger. Altså, de skal nok lytte til bøger, for det så vi lige på podcasttallene. Jo mere det spændende det bliver, og jo nemmere det bliver at få fat i, og tilgængeligt det bliver, jo mere skal de nok være på. Men hvis de skal ned på biblioteket og låne en bog, helt fysisk, og vi skal have dem derned af lyst, og ikke fordi vi beder dem om at komme, så har vi altså en opgave i at skulle tage litteraturformidling på en anden måde, vil jeg bare sige til jer. Jeg snakkede med, ja, det der er med Harry Potter, ikke? Det er, at de bøger kan godt få børn til at læse. Er det ikke rigtigt? De elsker at læse Harry Potter. Men der bliver bare ikke skrevet særlig mange Harry Potter bøger. Så det der med at overlade
læsningen af den generation til, til der kommer en forfatter som Rowling igen og siger, når man, så kan hun løfte lidt hver gang. Det synes jeg er en lidt, hvad kan man sige, usikker strategi. Giver I mig ret i det? Så bliver simpelthen nødt til at finde en anden vej ind i litteraturformidlingen til de her, til både til den her generation, men også til de mennesker, der ikke læser i forvejen. Mm. Yes, vi skal have en ny samtale. Jeg blev bedt om at komme og sige, hvorfor litteraturformidlingen er det nye sort. Og jeg kommer faktisk sjældent og fortæller det, folk beder mig om at komme. Og det gør jeg heller ikke helt den her gang. Nu har jeg bare fortalt, hvorfor litteraturen fylder så meget hos os. Og hvorfor det er, at tiden er med litteraturen. Nu skal vi bare forstå og udnytte, at tiden er med litteraturen. Mm? Fordi jeg vil våge at påstå, at vi taler litteratur, som vi altid har talt litteratur. Mm? Det er altid fra avisen, fra anmelderen og ned. Det kommer aldrig nedefra op. Det er begyndt på at komme nedefra op. Det er begyndt på Instagram for eksempel, er der begyndt at dukke sindssygt mange bogbloggere op, som taler om litteratur på en anden måde, som er amatørlæsere, som bringer deres oplevelser videre ud i verden. Så vi skal turde tale om litteraturformidlingen på en anden måde, end vi gør i dag. Og der er ligesom det, der er de her to lejre, vil jeg våge at påstå. Den ene lejre, der er der litteraterne, de litterære, dem som anmelder for avisen. Og i den anden lejre, der er der mig. Den uskolede og bogbloggeren. Vi ligger i den anden lejre. Og det er os. Nu tager jeg æren, for nu skal I høre det. Og det er os, der kan åbne døren til litteraturen for dem, der ikke læser i dag, og for dem, de generationer, den generation, der kommer efter os. Fordi vi har ingen teoretisk baggrund. Jeg kan ikke sige alt muligt. Da Danmarks Radio spurgte mig, om jeg ville være vært på et bogprogram, så sagde jeg, kun hvis det ikke er et litteraturprogram. Fordi jeg ved intet om litteratur. Jeg ved rigtig meget om at læse, og jeg elsker at læse, men jeg ved ikke, hvordan man skal lave en anmeldelse af en bog. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg ved godt, hvordan jeg har lyst til at tale om bøger, ligesom jeg taler med mine venner om dem. Ligesom jeg taler med folk, når jeg møder folk til en fest. Sådan gider jeg godt at tale med lidt om litteratur. Og det er det, jeg kan. Mm. Det var de lidt nervøse for i starten, men så kom jeg til den her casting. Og så var der nogle andre, som også blev castet før mig, som jeg ikke ved, hvem er. Jeg må ikke få at vide, hvem de andre er, desværre. Og så blev jeg sat ned over for en forfatter, og så skulle jeg interviewe forfatteren, og så startede jeg med at sige, du har jo skrevet 4 bøger tidligere, hvorefter hun har rettet mig og sagde, ej, jeg har faktisk skrevet 5. Så vidste jeg bare, at det var ligesom ikke godt nok på en eller anden måde. Men det synes de så alligevel, det var Danmarks Radio. Det var ret interessant. Og grund til, at jeg siger det, det er fordi, den her uskolede tilgang til litteraturen, det er den, der gør den interessant for den brede del af befolkningen. Yes. Den nye samtale, den nye litteratursamtale, som Vild med Bøger har forsøgt at være afsender på, og som jeg også kan fornemme, at nogle af de her bogblogger er afsender på, det kalder den en-til-en samtalen, og det kalder jeg den, fordi at det er den samtale, som man ligesom kan have med sine venner. I har den garanteret også med hinanden, stille og roligt, når I sidder og drikker en kop kaffe. Så sidder I garanteret ikke og snakker om litteratur, som man snakker om litteratur i avisen. Det tør jeg næsten ved på, at I ikke gør. Det, der er med den her samtale, det er, at den handler ikke om at anmelde litteratur. Den handler ikke om at, hvad skal man sige, vurdere litteratur. Den handler sådan set om at tale med om litteratur. For eksempel i mit program, så handler det om at tale med forfatteren, og ikke bede forfatteren om at forsvare sit værk, men mere forklare det. Giver det nogen mening? Mm. Det er vigtigt, at jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan komme med et godt billede. Det er jo som at komme ind i en forsamling af
dyrepassers generalforsamling, og så bede dem om at sætte alle dyrene fri. For det kan jeg godt forstå, altså fordi I er jo pisse dygtige til det, I laver. I er jo pisse dygtige til litteratur. Så når jeg kommer her og siger, at man skal rive murer ned, og man skal lade paraderne falde, så kan jeg forestille mig, at det er lidt som at sige, at man skal slippe dyrene fri til dyrepassernes årlige kongres. Men jeg mener det faktisk, og jeg mener det af bedste mening. Jeg synes, at vores litteraturformidling er udfordret, og tiden, som jeg sagde lige før, den er med i litteraturen, og vi kan udnytte den rigtig, rigtig godt, og vi kan få rigtig meget ud af den, men vi har behov for at turde tage en samtale om formidlingen. Og den samtale er mega svær at løbe i gang. Jeg har brugt næsten 2 år på det nu, og jeg bliver stadigvæk mødt med det her med, jo, men det er også vigtigt, litteratur er også vigtigt, siger folk. Så vi kan ikke bare behandle det, som vi behandler en plade, for eksempel. Og så har jeg sådan, hvorfor kan vi ikke det? Hvorfor kan vi ikke popularisere litteraturen? Hvorfor skal litteraturen sidde på sådan en piedestal i formidlingen? Hvorfor er litteraturen hævet over musikeren? Hvorfor er forfatteren hævet over popmusikeren? Hvorfor er formidlingen af forfatterens værk løftet højere op i hierarkiet end den måde, vi formidler for eksempel musik på? Ikke klassisk musik, fordi det ligger deroppe med litteraturen. Men hvorfor er det, at de 2 ting ikke er sidestillet i vores formidling? Ja, det er et spørgsmål til jer. Jeg har lavet sådan en her. Prøv at se. Den lavede jeg selv forleden dag. Det er min første PowerPoint-skabelon. Og jeg synes, at... den var der. Der var, ja. Det tog mig sindssygt lang tid at få de der trekanter til at stå lige over for hinanden. Men nu har der en læser på her, ikke? Nej. Ja. Men det, der er med den, det var, fordi jeg ville prøve at forklare, hvad jeg mente med det, jeg står heroppe og siger. Og det... Nu siger jeg det bare lige en gang til, understregningerne. Der er medvind på cykelstien, når det kommer til litteratur. Men vi risikerer simpelthen at cykle forbi dem, der skal med, hvis ikke vi tør tale om litteraturformidling i en ny kontekst. Og jeg har lavet den her skabelon, fordi man kan se, de inden for de sorte streger, det er der, hvor litteraturformidlingen foregår nu. Altså, jeg troede, der var en læse her. Er der, også, er der ikke det? Nej. Nå, anyway. Den er smal. Det vil jeg våge påstå. Den er rigtig smal. Man skal virkelig ville, hvis man åbner Weekendavisens bogtillæg, så skal man fandme være interesseret i bøger, hvis man skal komme igennem det. Det er ikke ligefrem sådan et sted, hvor man rekrutterer flere læsere. Det er det sgu ikke. Men man bekræfter dem, der læser, at det er fandme godt, jeg læser. Fordi hvis jeg kan være med her, hvis jeg kan læse med her, så er jeg eddermame klog. Men hvis man lige er begyndt at læse igen, eller har haft lyst til at læse, og det der tillæg dumper ned i skødet på en, så er man ude af litteraturens verden igen hurtigere end fanden for sko på, det lover jeg. Og det er egentlig bare det, der er min pointe. Det er med, at vi skal også huske dem, som er nye, og som dem, som er på vej ind i litteraturen, og se og få dem med ombord. Og hvordan I gør det? I gør et kæmpe stykke arbejde ude på bibliotekerne, eller kulturhusene, som det jo hedder på Østerbro nu. Det er helt overbevist om. Problemet er bare, hvordan skal vi få folk derned? Ikke? Nu har jeg lavet, prøv at se her, hvad jeg har lavet. Sådan, se. Down. Hvis I vidste, hvor lang tid det tog at få de der pile til at se steder, hvor det, så ville I synes, I ville klappe meget mere. Det ville. Men det, der er pointen med de der pile, det er at sige, at vi bliver nødt til at gøre den her samtale bredere. Vi bliver nødt til at udnytte, at vi har taletid, at litteraturen har taletid. Og det var det, jeg sagde, nu er jeg ved at være henne ved min pointe. Det var det, jeg sagde til Danmarks Radio, da de spurgte mig, om jeg ville være med til at lave det program her. Og så sagde jeg, det vil jeg gerne, hvis det ikke skal blive et litteraturprogram, hvor vi skal sidde og tage litteraturen op på spidsen af bjerget. Men vi skulle hellere tale den ned. Ikke? Og det,
Og det kalder jeg for vild med bøger samtalen, og nu har jeg taget det her billede af Katrine Marie Guldager, for jeg synes, det er sådan et godt billede. Vi lavede det her, vi udviklede på det her program, og det er skidesvært at tale om litteratur, uden at få lyst til at løfte det op i en særligt luftlag. Det er bare skidesvært. Mm. Og vi har arbejdet med det nu i snart 2 år, og jeg synes stadig ikke, vi er der på nogen måde. Og jeg tror heller ikke, Danmarks Radio synes, vi er der. Det er, fordi det er svært at tale om litteratur bredt. Men ikke desto mindre, så er det enormt vigtigt. Da vi sendte det første program på gaden, der skrev Berlingske Tidende, og alle aviserne, bortset fra, jeg tror, Information, skrev, at det var noget lort. Og sådan kunne man ikke behandle litteratur, og man kunne slet ikke sætte en, der var så uskolet, til at sidde og tale om det. Og det har jeg sådan lidt, men det er jo lige præcis det, man godt kan, fordi det er det, der skal til. Og så gik der nogle programmer, og så fik vi lidt mere ballade, fordi vi stadigvæk, udviklede på programmet og hele tiden skiftede ud. Vi havde blandt andet der forfærdelige bøger på recept. Kan I huske det? Har I set det? Fedt. Hvad hedder det, hvor man ligesom kunne skrive ind med, man kunne skrive ind med et dilemma, og så kunne man få en boganbefaling til, hvad man kunne løse det. Så der var altid nogen, der var blevet gået fra deres kæreste eller et eller andet. Så skulle Hanne-Vibeke Holst, så skulle hun sidde derhjemme og så tænke over, hvad kunne jeg anbefale til en 17-årig pige? Der? Og et eller andet sted, så fungerede det ikke i programmet, men ideen er jo sådan set ret fed at kunne bruge litteraturen på den måde. Men det fungerede ikke i programmet, så vi har lavet masser af ting om i det. Og vi har fået, i starten fik vi vildt mange dårlige anmeldelser. Lige pludselig, så skrev Nordjyske, tror jeg det hedder, op i Aalborg, jeg kan ikke huske, hvad det hedder op i Aalborg, så skrev de fra tåkrummende til total i orden bogprogram. Og så anmelderen skrev, måtte simpelthen krybe til korset til sidste sæmper. Det er jo for sindssygt, at det som programmet, det jo i virkeligheden gør, det er jo ikke, det er jo det her med at få forfatteren til at forklare sin udgivelse, sådan at jeg forstår og får lyst til at gå ned og købe den. Fordi når man vender litteraturformidlingen om på den anden side, så er det altid det her med at forsvare et værk eller anmelde et værk, og det skal vi overhovedet ikke ind i vores samtale. Så kom Henrik Palle, der gik ikke ret tid, så skrev Henrik Palle, at Vild med Bøger var blevet en fast del af hans tv-pensum, fordi at vi, det lykkedes os altid at få kørt, få nogle interessante samtaler op at stå med de her forfattere, end man normalt mødte rundt omkring i formidlingen. Hvor lang tid har jeg igen? 5 minutter? Men det passer meget godt så. Oven i alle de der dårlige anmeldelser, som vi fik, og det kan jeg sige til jer, det er ikke særlig sjovt at skulle være stå på mål. Min chef i kulturafdelingen, han sagde til mig en dag, så sagde han, det her vil sige til dig længe, Flemming, men kun en idiot siger ja til at blive vært på et litteraturprogram. Fordi det er bare så fucking højhelligt et stof, så at man, at uanset hvordan man griber det an, så vil man få kritik. Man vil få voldsom kritik af det. Det, som anmelderne ikke kan se, når de sidder og skriver deres anmeldelser, det er de mails, vi får fra folk, som ser programmet, som siger, for eksempel var der en kvinde, der skrev, jeg har ikke læst en bog i 5 år, så zappede jeg tilfældigvis forbi, og så lå der en stak bøger på bordet, og så kunne jeg høre, at det, I snakkede om, det var ret interessant, og så blev jeg hængende, og nu har jeg været nede i boghandleren og købt 2 nye bøger. Det er den vej. Det er den vej, man skal gå. Det er den måde, man åbner litteraturen på. Vi får mails i hver sæson, så får vi mails fra folk, som enten ikke har læst særlig meget, eller som aldrig har læst, som er startet på at læse igen. Fordi de forstår, hvad der bliver sagt. Og det er ligesom i princippet bare det, der er hele mit budskab. Det er, litteraturformidling, det er så hot. Det er, man brænder sig på det. Fordi vi elsker litteratur. Vi hørte det i radioavisen, lydbøger, podcast. Vi elsker det. Vi hungrer efter mere. Så kan det ikke nytte noget, når man åbner avisen, at så bliver det behandlet som om, at det er stentavler fra Gud. Ja, jeg ved godt, det tager lang tid at skrive en bog, og det skal man også have respekt for. Og det skal man virkelig. Men man bliver også nødt til
at sige, at hvis vi ikke skal blive ved med at blive en, sådan en mindre og mindre kreds, der elsker bøger, for man kunne sige, at hver gang kirkeklokkeren ringer, det havde en gammel chef i reklamebranchen, der sagde, han sagde altid, når hver gang kirkeklokken ringer, så bliver der en øldrikker mindre. Fordi hvis det var sådan noget, hvis øl var på vej ud af, hvis øl var umoderne for eksempel. Ikke? Og det er sådan, sådan er det måske også lidt med bogen, at hver gang kirkeklokken ringer, så bliver der en læser mindre, hvis ikke det lykkes os at åbne det her univers, og hvis ikke det lykkes os at ændre den her litteraturformidling. Og jeg tror på en-til-en samtalen. Jeg tror på, at der nogle steder i avisen, kan man sagtens have den her lidt fornemme tilgang til litteratur, og andre steder bliver man nødt til at tage arbejdshandskerne på og ture have en mindre fornem tilgang til litteratur. Og på den måde kunne rekruttere læsere. Jeg tænker tit på, hvordan jeg skal rekruttere min datter til at blive en ivrig boglæser. Og det kommer ikke til, ved at hun bliver udsat for den ene læsekampagne efter den anden. Det lover jeg. Det kommer jeg til, hvis jeg forstår, hvad det er for en tilværelse, hun er i, og hvad det er for nogle medier, hun bevæger sig i, og hvem det er, hun lytter til, og hvad det er, der interesserer hende. Jeg kan ikke voksne snakke hende ind i litteraturen. Jeg kan ikke forklare hende, hvor fantastisk en spændende fortælling Robinson Crusoe er, fordi hun er pisse ligeglad, hvis Fie Laursen er i gang med noget andet over på YouTube. Seriøst, det kan jeg ikke. Så jeg bliver nødt til at møde hende der, hvor hun er, hvis jeg skal rekruttere hende som læser. Så er det slut. Det er slut. Jeg bliver nødt til at droppe de fine fornemmelser for litteraturen. Tak for i dag.